God aften og velkommen til nyheder. Dette er Kim Bilsøe Lassen. Vi har en eksklusiv nyhed. En ny religion ved navn Carpe Diem, som betyder grib dagen, er noget, der bliver lavet. Og vi vil stille om til Michael Svendsen, som har mere info omkring det her. Tak, Kim Bilsøe Lassen. Jeg står her i Ringkøbing, ude foran Carpe Diems helt nye hovedkvarter, sammen med stifteren af Carpe Diem, Palle Petersen. Bedre kendt som PP. Og Palle, der er ikke mange, der kender til jeres religion. Hvad handler den om? Først og fremmest, hej Michael. Vores religion, det går ud på, at man skal overskride sin grænse. Vi tror på, at hvis man først overskrider sin grænse, så kan man få det meget bedre indeni, og derved blive et bedre menneske. Så det er overordnet, det der er vores formål med den her nye religion. Ja, det lyder spændende. Og det her vanvittigt flotte hovedkvarter, hvor meget det koster at lave? Det kostede mellem 78 og 82 millioner. Det er ikke helt færdigt nu, så det kommer nok til at koste 82 millioner. Okay, og hvor har I fået de penge fra? Jamen det er statslig støtte, for der er mange kommuner, der kunne se det her store projekt. Ja. Men nu er I jo ikke så udbredt nu i Danmark. Hvordan vil I få det udbredt her i Danmark? Jamen det er, at vi vil gå ud og dele flyers ud og dele brochurer ud, hvor vi viser, hvad vi vil gøre med den her religion. Og så er vi helt sikre på, at det nok skal komme af sig selv. Nu siger du ikke så meget om sociale medier som Facebook, Instagram, etc. Vil I bruge dem til noget til at fremme jeres religion? Det kan du tro, vi vil. Allerede har vi en Facebook-gruppe med 13.000 medlemmer. Og vi har en Instagram-profil med 8.000 følgere. Og så har vi også en Twitter-account, som ikke er så meget brug, men det kommer helt sikkert i de kommende dage. Spændende. Har I så et specielt overgangsritual her i jeres religion, Carpe Diem? Ja, først og fremmest så skal man i en indgangsprøve, hvor man får en privilegeret talesituation med Magna. Hvem er Magna? Magna, det er vores store Gud, den store. Ja. Og derefter skal man så kan man gennemgå 10 leveler, hvis man kan kalde det sådan, hvor man hele tiden kan stige i rangen. Det der så er problemet ved det her at stige, det er Imitis. Ham kan vi ikke lide. Det er djævlen, han er nådesløs, og han skal prøve at gøre det sgu for dig. Men Magna vil altid prøve at hjælpe dig. Koster det noget at prøve de her forskellige prøver? Nej. Det er gratis? Det er gratis. Okay. Når man først er inde, så er man inde. Så er man inde. Super. Er der så noget her, du vil sige her på falderebet? Jeg vil lige sige, at når vi står her i Ringkøbing, så er det opfatter vi i Carpe Diem som en meget, meget hellig by. Og derfor beder vi os altid mod nordvest. Okay. Så vil jeg gerne sige tak, fordi at, du vil tage tid til at tale med os. Selvfølgelig. Ja. Og held og lykke med jeres nye religion. Tak. Tilbage til dig, Kim Bilsøe Lassen. Tak, Michael. Vi har nu et eksklusivt klip, som vil vise, hvordan man kan blive opdateret i religionen Carpe Diem. Jeg er Imitis, den nådeløse inden for Carpe Diem-religionen. Og din her prøve, den skal jeg nok sabotere for dig. Stop! Forsvind, Emitis. Jeg er ikke bange for dig mere.
Magten er givet mig styrken til at overvinde alt.